Hej, Skorpion! Så blev det august måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Jeg vil lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til alle, der er skorpion, sol, måne eller ascendant. Det er altså en måned, hvor du svinger fra den ene yderlighed til den anden. Men jeg synes bare, vi skal til at komme i gang, fordi du starter måneden med at være on top of the world. Vi har Ace of Stones, mønternes S. Så du er stærk, du er modstandsdygtig, du er fuld med empowerment og power. Du er målsat, og du er ikke til at overvinde, skulle jeg til at sige. Altså, du står stærkt, og du står rigtig godt der, hvor du befinder dig. Dit helbred er godt. Din økonomi er godt, og tingene begynder i det hele taget bare at se grøn og frodigt ud. Det begynder at lysne for dig. Der er et nyt projekt, du er i gang med, fordi vi har den lille fe, der sidder her nede i hjørnet og pusler med noget, som han er ved at sætte sammen. Så du går altså i gang med et nyt projekt her i august måned. Der er et valg, du skal træffe. Vi har to stave. Så hvad er det for et valg, der skal træffes? Er det omkring kærlighed, fordi du står over for en mand eller en kvinde i det her tilfælde? Det kan også være dig selv, du er oppe og konflikte med, og tager et valg omkring, at vende mod det positive og det lyse, at du måske har kæmpet for meget med dig selv i den sidste periode, og nu tager du et valg om, at der skal ske en forandring med dig selv. Men der er i hvert fald et valg, der skal træffes i august måned. Når det så er sagt, så er der noget fest og ballade på vej, fordi vi har de tre stave, og de tre stave handler om, at mæske sig i livets godheder. Vi har bæret, der er væltet, og ud af bæret, der strømmer det ud med flydende chokolade. Hvis ikke du kan lide chokolade, eller ikke kan tåle det, så resonerer det her ikke for dig. Men for de fleste mennesker kan de altså godt lide chokolade, og det er altså en rigtig god ting. Så der er altså noget fest, der er noget farver, der er noget hygge. Det kan være som en vennegruppe af tre mennesker, eller det kan bare være mennesker, du holder af i alt almindelighed. Det behøver ikke nødvendigvis at være symbolet for tre personer, men det kan det være. Så hvem er det, du skal ud og feste med og slå håret løs, men du trænger i hvert fald til at komme ud og have det lidt sjovt, og det kommer også til at ske. Når det så er sagt, så har du fået syv svær, og syv svær handler altså om at være taget med hænderne i kagedåsen. Så hvem er det, du prøver at snyde? Er det dig selv, du prøver at snyde, eller er det en anden, du prøver at snyde? Hvorom alting er, så er du altså blevet boostet. Når vi har med svær at gøre, så handler det rigtig meget om vores kommunikation. Så jeg har også lyst til at sige til dig, at være særlig opmærksom på de mennesker omkring dig. Er der måske nogen, som ikke er helt ærlige over for dig? Er der nogen, der prøver at snyde dig, eller prøver at opdage dig i og lave noget snyd, eller bare er mistroiske og ikke så gode ved dig. Det kræver i hvert fald, at du lige har et ekstra øje på de mennesker, der er i dit liv, og gerne tæt på dig, siden vi har de syv svær. Det næste kort, du har fået, det er... Øh,
Det er knægtens stavenes knægt hedder det. Og det handler altså om, at det er på tide, at du restituerer. Det er på tide, du trækker stikket og læner dig bagover og nyder den søde musik. Så nyd det, der sker i dit liv på nuværende tidspunkt. Vær til stede og mærk det. Prøv at se, om du ikke kan skære lidt ned på det arbejde. Prøv, om du ikke kan skære lidt ned på alle de der fritidsinteresser. Og så vær der for din familie, vær der for dig selv, vær der for dine venner. Nyd og nyd livet, fordi du trænger i den grad til at trække stikket og passe på dig selv. Hvad hedder det? Fordi det har været en svær periode. Du befinder dig på bjergets top lige nu, så ved at du er on top of the world og det, du har kæmpet med den seneste periode, det begynder altså at lysne nu. Det begynder at se godt ud, og det er nu, at du har energien til at træffe de her valg. De her gode ændringer, der skal ske i dit liv. Men først skal du altså lige have besøg af nogle venner, eller invitere til noget middagsselskab, eller noget chokoladefondue. Der skal i hvert fald være noget hygge, for det har du brug for, men du er nødt til lige at have et øje på et menneske, som vil gå bag ryggen på dig, som ikke helt så tillidsfuld, som du troede vedkommende var. Men du er on top of the world. Du er stålfast og stålsat, og du er altså ikke til at få ud af proportioner. Så det er en rigtig, rigtig god måned for dig her i august måned. Der er en masse responsibilities. Det her, det er mit nye dæk, og det er jo fantastisk, når man får nye kort. Der er en masse possibilities, der er en masse muligheder for dig. Responsibilities, undskyld, der er en masse, der forventes en hel masse af dig. Men det her med, at du skal læne dig tilbage og være til stede i nuet, så du kan se den flotte udsigt. Du befinder dig altså et rigtig godt sted i livet. Så husk at nyde det, mens du er der. Også selvom der forventes en hel masse af dig. Fordi du er ovenpå, og du er ikke sådan lige at få ud af kurs. Så tag det her ansvar på dine skuldre og vis, hvem der er forkæmperen. Det næste, det er kort, du har fået, det er self-acceptance. Så du skal altså være bedre til at acceptere dig selv. Du skal være bedre til at behandle dig selv med blidhed og godhed. Du fortjener det bedste her i verden. Og ligesom en blomst, der ikke er sprunget ud endnu, er du en blomst, der ikke er sprunget ud endnu. Husk at nære dig selv med noget kærlighed, noget omsorg, noget vand, noget motion og noget god ernæring. Fordi du fortjener også ligesom blomsterne at få noget god næring. Når det så er sagt, så ved, at alt er muligt. Du har fået magic, så der er altså der sker mirakler her i august måned også for dig. Så hold øjnene åbne for det her mirakel, der kan opstå. Er der noget, du særligt har drømt om? Har du tanker om et nyt arbejde? Har du set drømmejobbet på nettet? Så vil jeg sige, så søg det. Har du altid drømt om en tur til Australien, jamen så få knoklet igennem og få bestilt den her billet, whatever that works, men der sker altså mirakler for skorpionen i den her august måned. Og så har du fået flow, som handler om at go with the flow, følg med vinden, følg med flokken, ud og vis dig som den leder, som du er, fordi du har mange
du har mange ting på din tallerken på nuværende tidspunkt, men det gør ikke noget, fordi som sagt, så er du altså ikke sådan lige til at slå ud af kurs. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i den her omgang, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig i august måned, hvis tingene bliver lidt svært, og du har fået en topaz. Tilgivelse healer. Det er tid til at give slip på undertrykt vrede, da det står i vejen for din sundhed og din lykke. Ja. Kære skorpion, det var, hvad jeg havde til dig denne omgang. Tusind tak for alle de søde kommentarer. Det betyder utrolig meget for mig. Del og like gerne mine billeder eller mine videoer. Det betyder også utrolig meget for mig. Smid mig en besked, hvis du ønsker en personlig læsning. Jeg holder ferie uge 33 og 34, så der er jeg altså ikke ved telefonen tilgængelig på nettet. Men før og efter, der kan I bare tage fat i mig, der er jeg mere end tilgængelig. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk august måned. Vi ses i september. Hej!